navn er Jørgen, og jeg havde den fornøjelse at få lov til at tale Pins og Søndag i Åben Kirke. Og nu vil jeg bare lige knytte et par kommentarer til, ganske kort, som det så er tanken, at I eventuelt og forhåbentlig kan få en god samtale omkring nogle af de der ting. Det kan være, at du er uenig med noget, jeg siger, det kan være, at du har forstået det ret, det kan være, at du gerne vil snakke med nogen om det, så er det her, der er muligheden. Jeg har givet budskabet salvesen, og det vil jeg lige om lidt komme ind på, hvorfor jeg har det det. Men det handler jo om, at vi på Pinsedag fik heligånden som en gave, jeg har så valgt at starte med apostlenes Gerninger af 3 og de første 10 vers. Det er efter Pinsedag, hvor Peter og Johannes kommer op til helligdommen, og der sidder en lam mand ved den skønne port, og han ønsker at få noget fra dem højst sandsynligt penge, for det er derfor, han sidder der og tigger. Og så siger Peter til ham, at sølv og guld har vi ikke, men det vi har, det giver vi dig. Og øh, så øh, tog de hans hånd. Og I ham op og stå, og så løber han omkring, og det laver store postyr øh, alle steder. Manden er blevet helbredt. Og det er det, jeg tror, der følger med øh, det at blive døbt med heligånden. Øh, det er en udrustning til at tjene Gud. Det er en udrustning til at bruge nådegaverne, som vi kan læse om, og forhåbentlig måske snakke en lille smule om. Og... Øh, øh, og det er jo det vigtige budskab, kan man sige, for kirken uh, Pinsedag, at vi blev udrustet til at være vidner for Jesus Kristus. Uh, uh, det var kraften til at bringe evangeliet ud, uh, og det startede øjeblikkeligt. På Pinsedag startede Peter allerede med at prædike, der var 120, men der var mennesker, der med frem, og alle sammen hørte budskabet uh, talt på deres eget sprog. Og Peter stod fremodigt frem, og over 3.000 gav til at kende, at de ville følge Jesus bare den ene dag. Og så ser vi i løbet af apostlenes gerninger de første kapitler, hvordan det accelererer. Det er vigtigt for mig at sige, at jeg tror, at der er to sider af heligåndens virke i vores liv. Den ene side det er det, jeg taler om her, gaven, som vi får på Pinsedag. Det er en udrustningsgave, og med det følger gaverne. Så slå op i jeres bibler og undersøg, Specielt Paulus til Korintherne taler om øh, nådegaverne. Så er der en anden fylde, det tror jeg, det er i det øjeblik, hvor vi siger ja til Jesus. Vi bliver kristne, vi bliver født på ny, vi bliver omvendt, jeg ved ikke, hvad ord du bruger, for da du øh, mødte Jesus og sagde ja til ham i dit liv. Der kommer ånden også ind i os, fordi vi bliver, vi bliver født ved vand og ånd, siger Bibelen, og derfor begynder heligånden at virke i vores liv i det øjeblik, og, øh, og det, det så afføder, det er frugterne. Øh, det vil sige, ligesom en gren er koblet til vintræ, et æblegren, det begynder på et tidspunkt at gå i blomst, og så øh, giver det æbler. Og sådan er der også nogle frugter, som I også kan læse om i korintierne, med hensyn til, at, øh, at heligånden begynder at virke. Så det, det er vigtigt at kan se øh, forskellen på øh, de to. Ting. Så der er altså, bare for at repetere, der er en fylde af ånden til at tjene ham, og så er der, at ånden er i os, og det giver frugter, sådan vi kan leve, sådan som, som Gud også ønsker, vi skal leve, sådan vi bliver et vidnesbyrd øh, for dem omkring os, og det kan mærkes på os, at Jesus han har forvandlet vores liv. Jeg var også inde på blandt andet gaven til at blive for syge, og jeg vil opmuntre til, at I læser omkring de her gaver her, for jeg tror, at der er mange flere, hvis vi er frimodige, som vil kunne opleve, at det faktisk øh, virker, og der er mennesker, der møder Gud igennem det. Jeg håber, I får en rigtig god øh, samtale. Må Gud velsigne jeres aften. Hej!